og derefter så styrer Søren Wormslev en samtale med de 4 her. Omkring klokken 2, så bliver der en pause, hvor der er sandwich og nogle drikke. Og så derefter så bliver det mulighed for en kort rundbordssamtale ved bordene. Og man kan jo sige, at vi er tidsmæssigt i en slags vadested. Det har vi været længe. Ja, ressourcerne fordelt anderledes. Både antallet af læger, men også den økonomi, der tildeles. Så det er i hvert fald en, du vil sige, det er vigtigt, hvis man er en ældre nordjyde, måske især en ældre nordjyde uden for Aalborg. At man har god adgang til lægefaglige ressourcer tæt på, hvor man bor. Det er helt vildt. Og det mest problematiske i det, vi kender i dag. Altså nu kan jeg jo med god ret sige, at jeg hører til det segment frem for Mads. Og jeg ved, at alle ældreråd og alle interesseorganisationer er meget optaget af det her, fordi vi er i dag, vi håber, når vi er kommet i mål med en sundhedsreform og også en ny ældrelov, som også er vedtaget, at vi får et styrket sundhedsvæsen. Vi får et sundhedsvæsen, hvor ressourcerne de fordeles og bruges bedre, end de gør i dag. Og vi får mere behandling af ældre borgere, især tæt på hjemmet. Således at man ikke skal falde ned mellem 2 stole, som Marie sagde. Det er der ofte, fordi det er sjældent, at en ældre borger har kun én sygdom. Der er ofte flere sygdomme, der er i spil, og det er vi nødt til at gøre noget ved. Det er alt for kompliceret i dag, som det er, og det håber jeg, at man kan løse med den nye reform. Så der har du nogle forhåbninger til, at den der problematik med stolene, at det bliver i hvert fald anderledes. Hvad er så det mest problematiske set gennem dine briller? Jamen det mest problematiske, det er jo, at inden vi når dertil, så er der jo mange problematikker, vi skal have løst. I dag er det jo sådan, at en 90-årig borger kan blive kørt frem og tilbage på sygehuset flere gange, fordi der ikke er den ekspertise ude på plejecentret eller ude i kommunen, som der skal bruges, for at den ældre borger ikke skal køres frem og tilbage. Det er synd for den ældre borger, men det kvæler også vores sundhed. Fra patienters perspektiv, hvad er så det bedste i den her, og hvor ser du det mest problematiske? Det bedste er, at man vil investere i almen praksis og sørge for, at der kommer nogle flere læger, sådan at den enkelte læge kan have færre patienter og dermed mere tid til den enkelte patient. Fordi i takt med, at man bliver ældre, jo hyppigere en gæst bliver man typisk hos sit lægehus. Så det, at man, kan man sige, opgraderer det antal opgaver, der skal ligge, og at man i forhold til patientsammensætningen giver mulighed for, at man kan have færre patienter per læge og dermed mere tid, det synes du er et plus? Ja. Hvad er så problematisk i det her? Jamen, det er jo ikke sådan, at vi vågner om morgenen, og så er det hele simsalabim ændret. Så det, der kan blive et problem, det er, at man måske hurtigt fra sygehusen siger, jamen det kan din egen læge ordne, det kan din egen læge ordne, det behøver du ikke, og man så i almen praksis ikke lige er klar. Mm-hmm. Og jeg forestiller mig egentlig også, at det kan blive sådan lidt ujævnt. Altså at man i nogle områder er hurtigere til at kunne varetage nogle nye opgaver, mens det halter i nogle andre områder. Og det er også ujævnt fordelt hen over landet. Så vi skal ikke regne med, at fra den første dag, der kører det bare sådan? Nej, det tror jeg ikke lige, vi skal regne med. Men hvad skal I som læger gøre? Hvad skal I have, kan man sige, sikkerhed for at I kan løfte den her opgave med flere opgaver og en ændret, kan man sige, sammensætning? Jamen altså, dels så skal vi jo være nogle flere. Ja. Og lige den del, den tror jeg sådan set nok skal komme. Der går det bedre, end det gjorde for nogle år siden. Ja. Men så det her med at få aftalt med det øvrige sundhedsvæsen rækkefølgen i de ting, vi skal løse. Vi er der 68 og på nogle måder sådan lidt halvgammel, ikke? Men på andre måder stadigvæk ung. Det er stadigvæk rockmusik, det er det bedste. Men det gør jo, at man har haft en chance for at snuse til ting fra forskellige vinkler, og det er du helt ret i. Det er en fordel at have et perspektiv fra flere forskellige vinkler. Jamen, jeg synes, det bedste ved reformen her, det vil jeg sige, det er sammenhæng, det er nærhed og det er lighed. Sammenhæng på den måde, at hele visionen i reformen her er jo, at vi skal have en bedre sammenhæng i patientforløbene. Og det er det, der bliver en kæmpe opgave for de nye sundhedssamarbejdsudvalg, at sørge for, at det også bliver til virkelighed. Hele vejen rundt. Altså vi får både de praktiserende læger godt ombord i det, at vi får regioner og kommuner til at spille godt sammen. Og nærhed, både på den måde, at det er en ambition, at de nye tilbud, der skal etableres nært,
Men især også det, at man skruer op for muligheden for at blive behandlet simpelthen i eget hjem. Det er jo noget, som vi har arbejdet med her i Nordjylland i virkeligheden i mange år. Telecare Nord er jo helt tilbage fra, da jeg sad i direktionen i Nordjyllands Amt i starten af i 2000-årene. Så vi har mange erfaringer med det, men det skal udbygges. Vi skal i langt højere grad gøre det, sådan at borgere bliver betjent i eget hjem, når det kan lade sig gøre kvalitetsmæssigt okay. Så er det jo en enorm fordel for den ældre, at man ikke skal ud og køre og ud og bevæge sig hen til et hospital osv. Så det er en rigtig god ting også. Og så lighed, som Mads har været inde på. Og så lad mig lave en ting mere. Det, at vi får forøget uddannelseskapaciteten af læger her i Aalborg, er rigtig, rigtig godt og rigtig, rigtig vigtigt. Fordi det er jo en nøgle til også at få flere læger i lokalområdet. Og fordi erfaringen viser, at en god del af dem bliver hængende. Ja, altså læger er jo også helt almindelige mennesker, ikke? Så når de har uddannet sig i Odense, København, hvor de nu har uddannet sig, og de har en kæreste der, som har fået et job der, og så videre, vennerne er der, så bliver de der, hvis de overhovedet kan. Så ja, det at vi får øget kapacitet på lægeuddannelsen her, er jo rundt omkring på flere forskellige plejehjem. Ja, men det er bare ikke en sundheds- og omsorgsplads. Det her er noget nyt, som man ikke har i alle kommuner. Der kommer kvalitetsstandarder, hvor der skal være døgndækning af akutsygepleje, der vil skulle være tilstedeværelse af geriater, går ud fra meget andet. Man skal kunne nogle ting, som man ikke kan i de fleste kommuner i dag. Det kan vi ikke have på hver og hver andet plejehjem, som en eller anden ekstraordinær indsats, der ligger dør om dør med de ældre, der ligger og skal plejes. Det er en sundhedsindsats inden for sundhedsloven. Så derfor er min udgangspunkt, hvis det kan lade sig gøre, at man som minimum i hver kommune vil have et tilbud af sundheds- og omsorgspladser, som man så skal drive ud fra de standarder, der er. Men det kommer også til at betyde, for eksempel Vesthimmerlands Kommune, hvor man jo har valgt at sige, at Farsø, det er sundhedsbyen. I den by, der er så uddannelsesbyen, er vist nok Aarhus eller noget andet. Så må man jo så leve med det nok, at i Farsø, man har det i den kommune. Og i Avngaard har man valgt, at Aarhus skal være hovedsædet for sundhedsindsatser, så kunne det være, at det var der, det lå. Og så hvis man bor i Fjerdsted, så må man køre dertil. Men det er dog alligevel noget andet, end at bo i Thisted og skulle køre hele vejen til Aalborg. Så vi må prøve at se, om det kan lade sig gøre at lægge dem geografisk spredt, men også med det for øje, at kvaliteten, når den skal op på et vist niveau, så kan vi ikke bare have 30 forskellige spredte tilbud. Så vil jeg sige, at en per kommune vil passe meget godt i forhold til den geografi, vi har. Måske i Aalborg, der kunne være 2, det ved jeg ikke, det må Aalborg Kommune gå i nogen. Men altså, sådan ser jeg det. På den måde kan vi også holde kvalitet. Står i en situation, hvor man ikke nedsætter sig i praksis eller søger ansættelse. Det kunne være, at man havde et barn, der havde en eller anden sygdom, der gjorde, at de næste 2 år, så kunne jeg ikke arbejde fuldtid i en klinik, men jeg kunne godt arbejde nogle dage om ugen. Måske det var en god idé, at jeg søgte ind i akutmodtagelsen, eller ind i ældremedicinsk ambulatorium, eller... Det er en ordentlig måde at behandle borgere på. Det er sådan noget, som et patientudvalg kan bringe ind og sige, det her det er I nødt til at fikse, og vi er blevet enige om i vores sundhedssamarbejdsudvalg. Det her det er simpelthen ikke, den her kode vil vi have knækket. Vi har senest været på besøg her for en måned siden ude på vores hjælpemiddeldepot ude på Aalborg Øst. Vi vil have den kode knækket. Vi vil ikke have, at der skal være den slags benspænd for patienterne. Og sådan noget kan sådan et patientråd jo lige så vel bringe ind over for det ene sundhedsråd som over for det andet. Så jeg ser egentlig ikke sådan noget kæmpe problem i det. Okay, Inger? Jeg ser det heller ikke som et kæmpe problem, men jeg vil alligevel synes, at det var bedst, hvis det var et pårørendebrugerråd op til hvert sundhedsråd. Nu har vi kun 2 i Nordjylland, så det ville være en opgave, vi kunne løse. Og jeg tror, at det er vigtigt, at de der brugerpårørende, eller hvad det nu kommer til at hedde, har et lokalt ophæng. Sådan at man har altså vi snakker meget borgerinddragelse og meget borgerindflydelse. Borgeren, det bliver nævnt konstant, det gør det både i sundhedsreformen, det gør det også i ældreloven, at der skal være borgerinddragelse. Hvis der skal være borgerinddragelse, så er vi nødt til at have et lokalt ophæng, sådan at vi hele tiden kan følge det. Og jeg tror, det er vigtigt, at de der sundhedsråd under de borgerne kommer til at bestå af ældrerådet, af ældresagen, af patientforeningen og hvad det nu hedder, således at der bliver tæt til borgeren. Så efter din opfattelse ville være bedre med 2 i stedet for 1? Det er helt klart. Nu står der jo i aftalen, at de enkelte regioner kan vælge at videreføre de samarbejdskonstruktioner, som der lokalt vurderes behov for. Det betyder vel, Mads, at hvis I ville, kunne I godt lave 2? Ja, altså sådan læser jeg også tekst. Og det synes jeg, det er en god dialog at tage. Jeg synes det i hvert fald, det er vigtigt, som i dag, hvor man på klyngeniveau, der har vi patientinddragelsesudvalg, der har foretrædet for samtlige klynger en gang om året. Der mener jeg også, at Inger har ret i, at der skal være en lokal forankring, hvor man har lov til at referere ind til begge sundhedsråd. Om det så er 2 forskellige råd, vi skal lave, eller 1 eller noget, det må vi finde ud af. Men jeg læser også teksten således, at vi har handlerummet til at sige, at der skal være en til hvert sundhedsråd. Fordi det kan godt være udfordringer i Vendsyssel anderledes, som man oplever omkring Aalborg. Det skal jeg ikke kunne sige. Og hvis det er det, der er ønsket, så vil jeg jo gerne være med til at lytte til det, når vi skal udforme, hvordan det skal se ud. Og så tror jeg også, vi skal jo ikke gå blind for, at noget af det der jo så ikke er
er tænkt ind i nu, og det er jo ikke noget, man skal skrive i en lov, men det er, hvordan inddrager vi alle andre interesseorganisationer, samarbejdspartnere, PLO eksempelvis, Lægeforeningen osv., DSR, Sygeplejerådet, mange af dem, som er vigtige samarbejdspartnere. Ja, det kunne være mange forskellige aktører. Der er jo slet ikke skrevet ind, hvordan vi skal samarbejde med dem. Det er jo også vigtigt, at vi bruger det næste år på at tænke os godt omkring, hvordan får vi vigtige aktører ind og giver gode råd. I dag der har vi for eksempel Sundhedssamarbejdsudvalget, hvor lægerne har en repræsentant. Det har vi ikke i fremtiden. Så arbejder rigtig meget med, hvordan får vi samlet summen af al den viden, der er derude, hvad enten det er for ældresagen, seniorråd, eller det er for handicapråd, eller det er for læger, eller sygeplejersker eller andre. Så jeg tror også, vi kommer til at arbejde med et eller andet organ, hvor alle interessenter har mulighed for at komme ind og få en dialog med regionsrådet og sundhedsrådet. Altså vi er forhåbentlig nu efterhånden ved at være kommet væk fra det der med, at hvis man på et plejehjem skal give en Panodil til en borger, så er man nødt til at have fat i en læge først. Altså det giver jo ikke nogen mening, vel, når alle vi andre kan gå ud og købe det i håndkøb. Så sådan nogle ting skal vi have luset ud af systemet. Jeg nævnte før det her med kronikere, som er i et stabilt forløb, hvor de i virkeligheden slet ikke mærker noget til deres sygdom. Alt er godt. Der er ingen grund til at blande læger ind i det, medmindre der sker en ændring. Så på den måde er der nogle ting, vi skal lade være med at gøre. Og i den anden ende af opgavetyper, der vil jeg sige velfærdsteknologi. Vi ved godt, at det samtidig er forkætret blandt ældre. Men velfærdsteknologien er jo altså en vej til at spare nogle sosu-ressourcer, så vi kan bruge dem der, hvor det er vigtigt. Skidt ind i mit hus. Men på den anden side, så kan det også være, at der er nogen, der skal have et venligt skub i ryggen, fordi det giver også en frihed. Altså hvis det handler om et opkald for, at nu skulle tage diabetesmedicin, eller hvad det nu hedder, at så kan man få et opkald på en skærm, så kan det også være en frihed, fordi så har man fri for folk til at gå ind og ud af dørene. En anden ting, jeg tror, vi i den her proces, det er, at vi skal også opbygge lidt mere tillid til vores medarbejdere. Altså der skal være mere tillid til, at de opgaver, de løser, dem løser vi. Ja, altså, man kan sige, de ting, der bliver lagt frem her, er jo de lettere for gennem politisk. Vi skal investere i velfærdsteknologi, vi skal forebygge osv., men vi kommer også til at få en meget større samfundsdiskussion, nemlig om, hvor lang tid skal vi blive med at holde folk i live, hvem skal hjælpes hvornår, fordi vi har jo et fantastisk sundhedsvæsen i dag, hvor vi også behandler rigtig mange ude, vi måske kan tale om, overbehandler vi folk. Laver vi nogle ting, som vi ikke burde gøre i sundhedsvæsenet, er der nogen, der får nogle ydelser i dag, som man kan sige, det er ikke til gavn, det er ikke værdigt for dem. Altså de allerældste borgere, der kommer ind, der er få dage tilbage, var det bedre at stoppe behandlingen frem for at give den allersidste livsforlængelse. Sådan nogle ting koster rigtig meget ressourcer, og det bliver en svær diskussion, men det bliver en nødvendig diskussion. Og altså man taler også rigtig meget om det her 60-30-10 koncept i sundhedsvæsenet, hvor 60% af det vi laver, det har en gavnlig effekt, 30% har 0 til ikke særlig meget effekt, og 10% der har bare til skadelig effekt på de ting vi laver. Det er det man kalder det flows. Altså vi sidder simpelthen måske ofte og laver nogle indsatser og interventioner, som ikke er nødvendige. Det kunne være at lave scanninger, som man gør for en sikkerheds skyld, men som man alligevel ikke tror på vil bidrage med noget. Det kan være mange andre ting. Og den diskussion kommer vi bare til at tage, og derfor medfører det også medfører sundhedsreformen jo også, at man får et prioriteringsråd, hvor man på nationalt niveau skal til at være med til at prioritere, hvad er det for nogle ting, vi kan forvente os af et samfund i fremtiden. Og det bliver en stor og svær diskussion. Det kommer rigtig mange til at interessere sig for, men der bliver vi nødt til at gå hen som velfærdssamfund, hvis vi skal tage os af så mange som muligt, så godt som muligt, så er der nogle ting, vi ikke kan længere tid i fremtiden. Og der tror jeg specielt livets afslutning på den mest værdige måde, at vi skal tage nogle meget svære beslutninger om, det kan godt være, at vi skal stoppe med at behandle nogen, for at de får en værdig afsked, og for at vi kan bruge penge andre steder. Vi har solnedgangskasse, hvor vi laver et sæt, som man kan tage med ud i borgerens eget hjem, hvor der er uddannet personale, sygeplejersker og andre, der kan tage sig af og varetage nogle af de meget svære funktioner ellers, som skal gives i forhold til palliation, altså smertedækkende, lindrende behandling. Vi kommer også til at arbejde med at skulle uddanne mange flere læger inden for palliation. Det har jo været sådan indtil videre, at de der specialiserede læger, der kan tage sig af borgere, når det virkelig er behov for dem, som jo er på hospice og på sygehus, der man skulle til Norge og have en eller anden specialuddannelse, så vi kunne sende en afsted hver 4 år. Det er jo heldigvis blevet lavet om på, så vi kan få uddannet mange flere. Så der skal investeres i palliation, og der skal investeres i, at personalet, ligesom Jes siger, det er ikke altid en læge, vi skal sende, at sygeplejersker i eget hjem, akutsygeplejersker osv., de kan lave den her indsats. Og derfor er den der solnedgangskasse, vi har lavet, som det så smukt hedder, den er et rigtig godt greb, hvor vi kan sende nogle ting med hjem i borgerens eget hjem og sørge for, at de bliver der, både for deres egen familiens skyld og for værdighedens skyld. Så det er meget mere det, vi skal lave. Det kan godt høre, det vi sagt, at den er en kæmpe hjælp. Det er jeg rigtig glad for, fordi vi bare lagt ind i budgettet, ikke for at spare penge, men bare generelt i værdighedens tegn, at vi i regionen vil arbejde med, at flere folk skal have lov til at komme fra i eget hjem. For det der med at rykke frem og tilbage i en meget, meget ustabil situation og dø, kan man sige, næsten helt alene, og familien næsten ikke ved til sidst, hvor du er henne i systemet, det er ikke værdigt for nogen. Vi skal sørge for at give den bedst mulige hjælp værdighed. Vi får lige mikrofonen hen, så alle kan høre, hvad du siger.
Førhen har det været sådan, hvis ikke du hørte hjemme med palliativ, hvor du var døende og var i eget hjem. Hvis vi sad ude ved en borger, der pludselig akut får en hel masse slim, der sidder og stopper, sådan de simpelthen ikke kan puste op eller noget, jamen der kunne ingenting gøres. Og det kunne der ikke, fordi at det medicin, der skulle til det der skulle en læge ud inden. Det findes heldigvis i den nye kasse, I har lavet, og det er for os en kæmpe lettelse, at vi ikke skal sidde, hvor man kan reelt være sådan en borger dør af en klump slim, der sidder, som det absolut ikke var det, de burde dø af. Så det er en stor cadeau. Det næste, I skal tænke ind i det er, I skal tænke vågetjenesten ind i, læg de folder ind i den kasse, men I er blevet kontaktet ved jer fra højere sted. Godt. Tak for det. Så må sige, dø helt almindeligt, stille og roligt, og sådan set også uden en motivering af det palliative team, men i samarbejde med deres egen læge og akutsygeplejersken, hjemmesygeplejersken, hvad de nu end måtte komme til at hedde. Og i takt med, at vi bliver flere praktiserende læger, så har vi jo igen mere tid til dem, der har behovet for os. Men der er også stor forskel på de enkelte lægers erfaring inden for palliation, fordi det afhænger meget af, hvilket patientgrundlag man har. Har man primært mange unge og kun få ældre, jamen så har man jo ikke den store erfaring i palliation, fordi der er langt imellem, at der er nogle af ens patienter, der dør. Og omvendt, hvis man er plejehjemslæge eller generelt bare har mange ældre patienter, jamen så har man en større rutine i lindrende behandling. Så oplever jeg så også, fordi mine patienter, de er forholdsvis gamle, at noget af det, der så kan gå galt, altså hvad kan man sige, hvis der er nogen, der ved et uheld kommer på sygehuset, altså hvor vi jo egentlig havde aftalt, det skulle de ikke, så er det typisk om aftenen eller om natten, hvor der ikke er sygeplejersker på ældrecentret. Og dem, der så står der og tænker, ikke også? Og bliver bange og tænker, hvad skal vi da gøre? Ikke? Og så er der nogen, der kan ryge, kan vi sige, ved et uheld på sygehuset. Jeg er sådan set ikke fan af den der solnedgangskasse. Fordi det er en, man får udleveret ind på sygehuset. Men man skulle jo slet ikke have været der. Ikke? Det skulle jo ligesom have været ordnet derhjemme. Så vi bør jo egentlig arbejde for, at den er overflødig. Fordi man ligesom har ordnet det hjemmefra. Der er jo ikke noget i den kasse, vi ikke kan ordinere, og man kan hente på apoteket og alt, hvad der er af remedier. Eller, det skal den kommunale sygeplejerske kunne tage op af sin taske. Men kunne det så ikke være sådan, så hun havde den også? Jo, og så kommer der sådan nogle regler om det der med det medicin. Ja. Og det er jo i bund og grund noget pangel, at de ikke må have en Der eller var en anden lille taske med noget i, som de kan få lov at åbne for, når der er noget, der er ordineret. Ikke? Mm-hmm. Fordi vi har jo også et problem det her med at få medicin bragt ud. Ja. Ikke? Fordi det er jo sådan lidt teknisk med, det er sådan nogle små ampuller med noget medicin i, og de må kun bruges én gang, selvom der er masser af medicin tilbage. Så kan sådan en pakke med 5 stykker jo få hul forbi at gå på. Så der er sådan noget praktisk i det, Ja. som... Ja. Yes. Men en løsning kunne være, at praksislægen ordinerer, fordi jeg er jo helt med på, at hvis der er morfin og andre sager deri, så skal det selvfølgelig være en ordination på det. Men hvis I kunne ordinere, så kunne vi jo godt fragte det ud. Jo, men det er jo fordi, der ikke er døgnapotek, og helt ude i yderste led, det kan godt løses. Men en del af ideen med pakken er jo, at man ligesom får den, så du har det, der er derinde. Jo. Men det tænker jeg, der burde kunne løses logistisk, ikke? Altså hvis selve ordinationen ligger på hos jer som praksislæger, og vi har jo derude på vores plejehjem medicindepoter. Nej. Har vi ikke det mere? Er det slut med det? Det er faktisk det, der lige præcis er problemet i det. Nu er jeg plejehjemslæge på et plejehjem. Ja. Det havde jo været med 56 beboere, hvor halvdelen er skiftet ud sidste år. Ikke? På grund af naturlig afgang. Der havde det jo været ideelt, hvis man på det plejehjem havde en boks med mit medicin i. Ikke? Altså det var mit. Men hvor jeg så kunne sige, hvis der nu bliver noget i weekenden, så må I godt tage det og det op og give til Grete. Ikke? Men nej. Jeg har fyret plejehjemsleder, som tog af medicinskabet, men det er jo bare så mange år siden, så man ikke kan mere. Men det ville jo være fantastisk, hvis man nu måtte det. Måske at vil opfinde den dybe tallerken forskellige steder, altså fordi så har vi lige et projekt her, så men vi twister det lige med den her aspekt også. Og der tænker jeg, at man kunne i meget større omfang
lære af hinanden og bruge hinandens projekter. Og så vil jeg sige, at nu er lidt med et kæmpe skib, der skal ændre retning. Og det kræver indsigter, det kræver vilje, det kræver mod, men det kræver også tålmodighed. Og det fordrer faktisk, at der er kultur både i region og kommuner, i embedsværket, i faggrupperne, der skal brydes. Det kræver også ledelser, der tør vise nogle nye veje og løse nogle konflikter, sådan at vi ligesom arbejder hen imod noget fælles, og ikke ligesom vil prøve at køre sit eget. Elskede Følleby, så vil jeg starte med at synge en sang, der foregår i Aalborg. Godt nok for mange år siden, jeg ved ikke om I kan huske dengang, at det var moderne med, at når ens børn de ligesom skulle studere et eller andet sted hen, så købte man en lejlighed til dem. Det hed forældrekøb. Det er vist ikke så moderne længere, men jeg skrev en sang om det en gang. Om sådan to meget forkælige unge mennesker. Jim han maler loft, Louise dækker til med netto plastikposer og en gammel villa-tag. Radioen i vindueskarmen spiller avantgarde. Gulve blå som havet, synes de er smart og kan gå an. De sætter lejlighed i stand i et gammelt atelier på John F. Kennedys plads. Jim og Louise kører på skateboard